Arbejdsbord på dansk. Good bands. Hvor skal du hen? Over på det der. Jeg tror ikke, jeg skal sprint. Ikke når jeg ikke har så meget liv, og der er monster. Og jeg har... Skal vi ikke først lige sove? Jo, men vi skal have nogle senge. Du bygger dem. Jeg har manglet noget træ. Seriøst, jeg satte den, så fik jeg den igen. Prøv at sætte den. Sådan. Du skal bruge... Jeg giver lige noget træ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg bygger også lige sådan nogle svær. Ja, beskyt mig. Men jeg bygger lige nogle svær til os. Du må også godt bygge rustning. Det har jeg ikke noget at bygge ud af. Værsgo. Til hvad for en ting? Pas lige på. Vi skal lige være sikre på, at der ikke er nogen monster og sådan. Jamen, kast nu bare. Der sover jeg. Og du sover... Der, pas lige på. Jeg kan håbe på, at der ikke er nogen monster deroppe. David, gå ned! Hvordan? Hunden, den skubbede mig lige. Yay, vi døde ikke. Okay, skal vi tage sengen og så begynde at gå deroppe? Jo, det kan vi godt. Det kan vi ikke bruge en hel nat på. Okay, skal vi ikke svømme? Jamen, nej, men det er ikke deroppe, det er derovre. Ja. Okay, kom. Du kan ikke hoppe der. Okay, det der, det var dumt. Jeg troede, der var vand. Nå. Vi prøver igen. Jeg skal bare lige teleporte. Ja, hvad mindre. Jeg er ikke startet så langt væk. Fordi du smadrede lige din seng. Hvad vej var det nu, det var? Var det ikke den der vej? Bare teleport. Nej, jeg gider ikke. Hey, hvad var det, der stod der? Åh, okay, knap. Din egen seng var bort eller optaget. Nå. Undskyld. Hvor er det der ting er henne? Det er nogle bjerge. Derovre er i hvert fald vand. Seriøst, jeg kan ikke engang huske, hvor det er. Det ligner det der sted. Teleporter nu bare. Nej, jeg gider ikke snyde. Det er dumt. Der er vand der, men... Hvor er min hund henne? Det ved jeg ikke. Nå. Den er åbenbart væk. Jeg tror, den er drukket. Okay, det var forkert vej. Det her, det går nok besværligt. Skal vi have mere uld? Mere uld? Hvad skal vi bruge til? Jeg har ikke noget brug til lige nu. Okay, jeg går herop, så kan jeg nok se, hvor det er. Så kommer der en creeper ned i hovedet, og den kommer gående baglands. Ned i en bak. Der er en til creeper! Sygt, der er mange creeper! Min tredje død. Teleport dig nu. Ikke lige nu død. Ikke lige nu. Jeg er ikke i live. Ja. Nu prøver jeg mit sidste forsøg på at finde dig hen. Ellers teleporter. Ja, det tror jeg nok. Der er jeg allerede oppe på bakken. Du er faktisk lidt dum, vi smadrer vores senge. Jeg er lige kommet i tanke om. Der er træer på bakken. Jamen, jeg har allerede sat min seng. Et skelet. Eller... Resterne af skelettet. Der er allerede sat vores seng. Hvad? Allerede sat vores seng. Jeg kommer op nu. Hvis jeg ved, hvor det er. Her var det hul, creeperen lavede. Jeg håber ikke, der kommer flere regnende creeper. Der var jeg lige ved at dø. Jeg har fundet det. Jeg tænkte nok, du var her. Er du her? Nej, jeg er da ikke helt nu. Jeg er på vej. Hej, jeg står herovre. Hvor? Jeg hopper herovre. Du er også meget lille. Jeg gik der. Jeg prøver lige på at komme derover. Du skal svømme over. Nej, jeg klatrer bare på det her bjerg. Ej, det kan jeg godt se, jeg ikke kan. Jeg vil ikke prøve på at hoppe herfra. Jeg er ikke handy at prøve på at hoppe herfra.
Jeg prøver at Skal hoppe vi her. gøre jorden flad? Det Eller ved jeg hvad? ikke. Jeg prøver at hoppe ned herfra. Tror du ikke godt, jeg kan klare det? Ah. Nå, vi prøver. Vi skal altså have noget mad. Ujui. Der er vildt mange... Oh, shit, shit, shit! Nå, vi dør da ikke af at være deroppe. Ikke sådan lige i hvert fald. Du skal over på den her ø. Jeg har nemlig lagt... Din hund hoppet med. Ja! Det er da godt, der er vand ud af hurtighed. Men det er derfor, vi skulle have sovet. Ja. Du bare follow me, mand. Så klarer du det. Åh, lol. Jeg har lige lavet sådan nogle her. Nu er jeg ikke mere. Shit. Der er et får. Væk med dig. Skrid. Nu bliver jeg nødt til at smadre herop. Frederik, din hund faldt lige ned. Nå! Det er sygt lige gammel. Der er din hund, der vist ikke ret gode venner. Den har dræbt dig. Ja, mig og din hund er ikke ret gode venner. Det kan jeg godt love dig. Hvad er det lige for en opgang, du laver? Prøver bare at komme op og komme ud nogle stenene, men det kan vi ikke. Så prøver jeg kan lige. Kan du ikke bare selv lige finde noget jord? Bare selv finde noget jord, så bare gør sådan her. Jeg har noget jord. Jeg er bare lige ved at lave en trappe op. Det kommer nok til at tage noget tid, men... Hvis vi falder ned... Og hvordan kan hun komme op for mig, mand? Den var hernede lige før. Ja, men nu er den heroppe. David? Hvad? Synes du ikke, vi skal lige gøre det til nat? Nej, det er snyd. Ja, okay. Men skal vi gøre jorden flad heroppe? For at få huset? Ja, eller jeg spørger bare, om vi skal gøre jorden flad, eller skal det være bakker? Prøv at lave en lidt. Jeg kan se dig. Mm-hmm. I hvert fald dit navn. Sådan. Jeg har ikke meget liv. Prøv at lave en lidt. Prøv at lave en lidt. Jeg ved ikke, hvad han skal. Så er jeg her igen. Ja. Er du snart heroppe? Jeg kan se dit navn, men du laver ikke noget. Hallo? David? Så er jeg her igen. Sagde du, var det lige før? Jo. Jo. Jeg kan se dig. Så jeg selv lavet det meste af det der. Hej så. Men skal vi gøre det fladt? Der er bare gået her. Skal vi gøre det fladt deroppe, eller hvad skal vi? Fordi du har ikke set øen endnu. Et træ. Jeg synes, det ser meget sejt ud på den her måde. Jeg tager lidt der træ. Så har jeg også lidt træ. Kan jeg komme i hullet? Det er fordi, du holder shift i bund. Du bestemmer, skal vi gøre det flat? Her tager du noget træ. Tæt. Tog du det der stykke træ? Ja, det gjorde du. Det er lige. Vi skal lige... Vi kunne jo lave udkigstårn heroppe eller sådan noget. Mm-hmm. Men her, det er her, vi skal kunne springe ned i vandet, er det ikke? Jo, det har jeg tænkt. Jeg laver lige en slags form for en vippe. Ja, men altså, har vi ikke...
Så skal vi jo helt herop igen. Hey, ja, hvad så? Vi kan lave en eller anden form for stige dernede fra. Vi kan jo nå, ja, når den nye Sådan opdatering lidt lang. kommer. Ja, som... ja, ved mindre, så der kan går vi for lang tid, til den kommer. Ja. Ved mindre, den er kommet, når I ser den her video. Ja, det ved vi jo ikke. Oj.